Ja, vi laver kakao. Ja. Kan du putte lidt mere mælk i, Augustin? Jo. Kan du det? Ja. Så hælder du. Ej, hvor er du god. Sådan. Drej rundt. Ja, så rigtig, så drejer jeg den rundt. Så. Nu er jeg ikke mere med. Nej. Nej. Vi får det sidste. Det drejer mere rundt. Hvor er du god, Adam. Det er rigtig flot, du holder fast på håndtaget, mens du drejer rundt. Er det jer to, der laver kakao? Ja. Hvor er I gode? Og hvad er det så, vi skal spise, mens vi drikker kakao? Hvad skal vi så have at spise? Mig. Hvad er det der inde i ovnen? Mig. Æbleskiver. Ja, æbleskiver. Nej, ikke dig, Augustin. Nej. Ikke kun dig. Nej, vi skal ikke spise dig og Adrian. Ikke kun dig. Nej, vi skal spise æbleskiver. Vi skal ikke spise Augustin. Spise æbleskiver. Jo, vi skal spise æbleskiver.